Tænker du godt på, hvis nu, at man skulle vælge en præsident derhjemme, ikke? Mm. Altså, så var det jo for eksempel noget, jeg kunne stile mod så, som næste mål, ikke? Jo. Bortset fra, at der ikke er præsidentvalg i Danmark. Nej, men altså, jeg synes bare, jeg har White House potential, altså. Du har hvad, siger du? White House potential. Det betyder, at 95% af alle beslutninger, jeg træffer, de er rigtige. Det er White House potential. Og så kan der altså dertil gange det med karisma, ikke? Jeg tror sgu da også, jeg har White House potential. Alt hvad jeg siger, det er da også rigtigt. Nej, det er ikke det. Det er jo for eksempel forkert. Jeg vil tro, du ligger på en 55. Nej. Jo, 55% af de beslutninger er rigtige. Altså, der er så stadigvæk 35% der er helt højt og roligt i hovedet. Ja, det mener du? Ja. Men hvis jeg regner på det, så er vi da op på 95%. Altså, du pjatter med det, og det synes jeg egentlig ikke, det klæder dig, hverken dig eller det at blive præsident.